kommet herop rigtig mange gange, og hver evig eneste gang, så nyder jeg det på en helt særlig måde. Det kan noget helt særligt det her sted. Der er roligt, der er stille. Der er gjort rigtig meget ud af omgivelserne, og alt emmer hygge og ro. Har du lyst til også at prøve at se, hvad det her sted det kan for dig, så kig på linket og se, hvad det er for en gave, jeg har til dig der.